Men hey, vi er her. Halfway mark, check. Dag 18 på den franske Camino. Solen er min ven, og får lov til at se ham igen. Gud skal takke lov. Efter sådan en perle var humøret højt, og vi havde cirka 34 km foran os i dag. Vi er stadig på Mesetaen lidt endnu, og heriblandt er en af mine andre skatte, som ligger gemt på pladsen i Motortinos, hvor de lokale har hængt flag op, der er blevet strikket, hæklet af dem selv, for alle de nationaliteter, der kommer igennem. De stakkels flag havde fået lidt tæsk, så det danske flag var ikke at finde. Det har basically bare set sådan her ud hele dagen. Der har sgu ikke været meget at skrive hjemme om. Herudover passerede jeg halfway markedet officielt, og så var det egentlig bare en meget ensform dag tværs over en mark. Men så Hvor jeg altså er en af de helt store på opleveren. Jeg er på et Donativo i Albuquerque de Nero. Der er ingen her. Der er heller ikke nogen hospitalero, så jeg skal selv tjekke ind. Jeg har selv lige stampet. Der er bidende koldt her, men jeg er helt alene her. Der er køkken her, der er toilet derude. Og altså, det er ikke ligefrem isoleret. Det ligner sådan du ved, lidt, hvis man går på lejrskole i folkeskolen, sådan meget nedslidt. jeg må indrømme, jeg er overvældet, men jeg er også taknemmelig. Det her det er i gang med at blive en af de mest unikke Camino-oplevelser, jeg nogensinde har haft. Jeg sidder alene midt ude i ingenting foran en pejs i et hus i Donativo.